Senere så brugte overlægen en stor sikkerhedsnål direkte mod huden. Det var en beslutning, der blev truffet uden samtykke. Det skulle have været en helt almindelig neurologisk undersøgelse på Rigshospitalet i København. Men det virker helt forkert, tænkte patienten, da overlægen trykkede bagenden af en kanyle ind mod benet. Normalt så var undersøgelsen blid og skånsom, foretaget med en vatpind. Men denne her gang, så var det altså med en kanyle. Senere så brugte overlægen en stor sikkerhedsnål, som hun tog ud af sin kittel, bukkede den og brugte enden med nålen direkte mod huden. Ved en af undersøgelserne fik lægen utilsigtet stukket patienten hele 2 gange i siden op over hoften. Begge gange sagde overlægen, at det var en fejl. Patienten sagde faktisk fra over for de her undersøgelser med nåle, men overlægen forsikrede, der var tale om en ny procedure. Ved senere undersøgelser, så var vi tilbage til en vatpind, altså ingen nål, men heller ikke nogen forklaring. Det var en beslutning, der blev truffet uden samtykke. Men hvad var hensigten med den her midlertidige metode? Var det, at behandlingen skulle være ubehagelig eller måske gøre ondt? Var det en ny metode? Var det en fejl? Eller var Rigshospitalet blevet tør for vatpinden? Et vidne, der var med til undersøgelserne, gik efterfølgende ud til elevatoren og begyndte at græde. Hun var rystet. Det var en meget voldsom oplevelse. For Kemp handler det ikke om enkeltpersoner. Det handler om behandlingen. Det handler om patientrettigheder. Det handler om, at man på forhånd skal vide, hvad der skal ske, så man også har muligheden for at sige til eller fra. Hos Kemp der ser vi situationer som denne her som et rødt flag i sundhedsvæsenet. Og desværre er det ikke første gang, at vi oplever det. Tryghed i sundhedsvæsenet skal ikke være noget, man håber på. Det skal være noget, man kan regne med. Respekt, gennemsigtighed og et fælles ansvar for sundhedsvæsenet. Kemp hjælper, støtter og oplyser mennesker, der er kommet i klemme i sundhedsvæsenet. Vil du også hjælpe, så følg os hernede på knappen følg. Du kan selvfølgelig også gå ind på foreningens hjemmeside kemp.dk, kemp.dk. Tak fordi du lyttede med, og husk nu, der er mere, hvor det kommer fra.